ud af bondefamilie. På min mors side har vi haft i generationer sådan en stor landbrugsejendom, som vi har været meget stolte af. Og samme årsag har det også altid været sådan i min familie, der kritiserede man ikke dansk landbrug. Fordi man fik altid at vide, hvis man kom til at gå i gang, du skal lige holde gennægt. Dansk landbrug er faktisk pt. I krise. Og så havde jeg sådan som en lille dreng, jamen så skal der ikke være ham, der vælter læsset. Og så holdt man sin kæft. Nu er jeg så vokset op. Nu har jeg fundet ud af, jamen dansk landbrug har der vist altid været i krise. Der har der ikke været en eneste god dag i dansk landbrug i 300 år. Der er der ingen, der nogensinde har hørt en dansk landmand rejse sig op og sige, nu kører det i dansk landbrug. Det har man aldrig oplevet. Ligesom Stig Rossens hals, det er væk. Det findes ikke. Dansk landbrug har jo vældig store problemer. Det skal vi da være helt ærlige omkring. Det er jo sådan, i dansk landbrug, der kan man ikke finde unge mennesker som arbejdskraft. Der er jo ingen unge mennesker, der gider arbejde i en svinestald. Så de her landmænd, de er jo nødt til at finde deres arbejdskraft andre steder. De tager til Polen. Det er også der, de finder deres koner. Det er faktisk mange gange den samme person. De har selv en virkelig god forklaring, landmændene. Det er nok ikke særlig smart at stå nede på et diskotek og sige, at man arbejder i en svinestald. Nej, det er det ikke. Men hvordan er det kommet så vidt? Det burde da ikke være usmart at fodre dyr. Måske fordi dansk landbrug er blevet kendt for tre ting i den store, brede danske offentlighed. Systematisk dyremishandling, systematisk miljøsvineri og systematisk samfundsnas. Hver eneste herinde i aften betaler jo 3.000 kroner til dansk landbrug årligt over forskellige støtteordninger. Sidste år havde dansk landbrug et underskud på 317 milliarder kroner. Altså, jeg er ikke den store økonomiprofessor, men jeg har da engang haft en saftevandsbod. Jeg var til 12 år gammel. Den stod ved Hærvejen, når der var Hærvejsmars. Og der vil jeg da bare sige, havde vi haft et underskud på 317 milliarder kroner, så havde vi kraftedeme drejet nøglen rundt, havde vi. Vi skulle da ikke vente på, at nogen kommer og roste os, eller gav os gazelleprisen. Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvem skal vi bebrejde? Landmændene? Nej, det synes jeg faktisk er synd, fordi de arbejder bare under en politik, som er blevet bestemt et andet sted, under nogle samfundsgivende forhold. Vi skal da bebrejde hinanden, at vi ikke for mange år siden har taget støtten fra de landmænd, vredet armen om på de bønder og givet dem stoltheden tilbage. Danske landmænd er jo de eneste i Danmark, der har frivillige aftaler. Frivillige kunstgødningsaftaler, frivillige sprøjtegiftsaftaler, frivillige dyremedicinaftaler. Jeg ved godt, hvordan jeg har det med frivillige aftaler. Der dukker jeg ikke op. Det evner jeg ikke. Jeg er fuld af gode intentioner. Jeg kommer bare ikke. Hvad, Frank, kommer du efter festen søndag morgen og rydder op, hvis du har lyst? Nej, det gør jeg ikke. Det har været sådan i mange år, at det har kunnet betale sig at behandle grisene dårligt her i Danmark. Det har der været penge i. Og det handler jo ikke om, at landmændene er afstumpede mennesker. Nej, slet ikke. Det er da søde, ordentlige folk, der gerne vil det bedste. De lever bare i en form for fortrængning. Som barn, der husker jeg da tydeligt, min morfar står og kaster deres smågris med sådan en sløv lommekniv, og de her gris, de skreg. Hvad morfar, jeg tror ikke, de er så glad for, at du skærer dem, tissemanden. De virker kede af det. Det har ikke noget med det at gøre, fik jeg at vide. Det er de endelig imod. De kan bare ikke lige blive løftet. What? Det er min barnelærdom. Det er, at griser er intet imod, at man lige flækker til stiklen på dem med en skalpel. Det er højder, de ikke kan lide. Højder er det værste. Så har jeg det sådan, så kastrerer de små grise på gulvet for helvede. Det er jo afstumpet mig fuldstændigt som voksen. Jeg føler jo ingenting længere. Jeg kan se sådan nogle frygtelige krigsreportager på tv med folk, der slår hinanden ihjel med macheter i Afrika og tænke, det der, det er ikke noget særligt. Hvorfor hyler de? Der er jo ikke nogen, der løfter hinanden. Jeg er ødelagt. Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvad skal vi gøre ved det her landbrug, som efterhånden har udviklet sig til sådan et absurd teaterstykke, hvor virkelig mange mennesker arbejder hårdt, ingen får noget ud af det. Jeg mener, vi er nødt til at angribe lidt radikalt, og der har jeg udtænkt en rigtig god plan, synes jeg selv. Vi skal lukke lortet. Luk lortet! Og så skal vi tænke os rigtig godt om, inden vi åbner det igen. Det bliver ikke nemt, også fordi det er en plan, jeg er meget alene om. Vi skal først have indfanget grisene. De skal med nogle Bernadotte-busser hen til et kursted, have en undskyldning. Så skal vi lige have væltet nogle landbrugsejendomme, renset nogle giftgrunde, og så skal vi indfange landmændene. Det bliver ikke nemt. De er altid på vagt. Det er min nære familie. Jeg ved, de skal bare høre en postbil komme kørende. Så griber de en høtyv. Så der skal bruges list. Det bliver noget med noget billig polsk parfume, man lige sprayer i perlegrus ude i gården. Ned ad Poppelalléen. Så skal man gemme sig i en stor papkasse, der står DLG på, og så bare vente.
Måske råbe nogle slagtilbud med en megafon ind over landejendommene. Det kan være noget billigt for Harald Nyborg. Højtryksrenser 999! Så går der ikke mange sekunder. Det var et nemt billigt. Haps. Der skal nok være nogen, som har nogle indvendinger imod min mesterplan. Nogen vil sige, jamen dansk landbrug er jo Danmarks fødevarekammer. Ja, det skal jeg fandme ralme lov for, det er. Vi producerer 25 millioner svin om året. Det er 5 svin til eneste dansker. Så meget gris kan jeg ikke æde. Det er 500 kilo fars om året. Den kæmpe frikadelle kan jeg ikke få ned. Jamen, hvad skal vi så lave? Vi udgør jo 3% af arbejdsstyrken. Jamen, hvad I så skal lave? Så kan I da tage ud i naturen og rydde op. Det kan I bruge 50 år på. Tag et bad. Tag et langt bad. Jamen, det er en kultur, der visner. En kultur dør bort. Nej, det har jeg ikke sagt. Jeg har ikke sagt, at man ikke må bo ude på landet og gå i noget utroligt grimt tøj og spise elgammel tør kage over sidste salgsdato. Det har jeg aldrig sagt. Jeg har heller ikke sagt, at man ikke må hænge 800 kravlenisser op ved eneste jul og selvmedicinere sig selv med billig dyremedicin og køre afgiftsfri diesel. Det har jeg aldrig sagt. Jeg har heller ikke sagt, at man ikke må gifte sig med sin kusine og få 11 børn og synge Grundtvig ind til de bløde ørerne på os andre. Det har jeg aldrig sagt. Det fortsætter man bare med derude. Det er selve grisedelen, vi lige skal have kigget på. Ja. Jeg har udtænkt en rigtig god plan, synes jeg selv. Det er lidt skakmesteren, der har tænkt her. Jeg forestiller mig, at man ikke kan flere grise, end man kan huske navnene på dem. Det kan man starte fra en ende af. Det er Poul. Det er Gitte. Det er Lennart. Så stopper vi der. Ja. Ja. Og så nok også været et enkelt svin, der hedder Frank. Det vil jeg da tro. I kunne tro, det var en lang aften i Herning med det her show. Det handler selvfølgelig lidt om, at jeg vil også gerne sige noget klogt og noget voksent og være lidt politisk. Det er svært, at ingen, der tager mig seriøst.